Og det var min første tur, jeg skulle køre, det var herind, og jeg har kørt med ventestisker og lys og blink og alt muligt på, og der gælder den der panik, når man trykker på alt, så får det til at stoppe. Og jeg prøvede endda at slukke bilen, og da jeg tændte den igen, så gik det hele i gang igen. Men hvad er det? Hvorfor så? Jamen det er fordi, jeg bor ude i Hellerup. Og jeg er jo gået rundt. Det gør du jo. Ja, det gør jeg jo nu efterhånden. Ja. Og jeg er gået rundt på det her villaveje, og så har jeg set alle de coole biler, der holder der. Pæne små poloer og, hvad hedder de, Peugeot,